for SU. Det bliver hårdt. Der bliver blod, sved og tårer. Og alt sammen for at vinde et års forbrug af SU. Velkommen til SU-ekspeditionen. Dette års SU-ekspedition består af 2 hold. Vi har snopperne og stræberne. Stræberne består af... Det er begyndt. Nå, er vi begyndt? Mit navn er Werner. Jeg ligger i top 10 over verden i Tetris. Jeg vil gerne vinde ekspeditionen, fordi at, så har jeg råd til bøger. Flere bøger om Tetris. Jeg elsker Tetris. Jeg er helt færdig med Tetris. Det er bare, når man har glemt sine briller. Så kan man næsten ikke se skærmen. Jeg har meldt mig til SU-ekspeditionen, for at jeg kan tjene nok, så jeg kan købe bøger til mine studier. Jeg vil gerne være forsker i naturen. Farvel. Hej, jeg hedder Anton, og jeg vil gerne være med i SU-ekspeditionen, for jeg har regnet på det. Og hvis jeg ikke vinder, så er jeg 31, før jeg flytter hjemmefra. Drengene fra min klasse strætter mig allerede med, at jeg er en morsdreng. Det kan jeg ikke så godt lide. Det er min mor, der har meldt mig til den her konkurrence, fordi at, hun synes, at jeg skal sådan, komme lidt ud og se nogle andre mennesker, men som om, jeg har ikke sådan rigtig brug for det, vel? Altså, jeg kan blive til rigtig mange ting, og jeg er sikker på, at jeg nok skal vinde den her konkurrence. Jeg skal prøve at lade være med at bruge alle mine penge på mad, og der vil jo være rigtig nice, nu at jeg fik de der penge. Og snopperne består af... Hej, jeg hedder Sabrina. Jeg synes, det er så nederen, at det der SU er taget væk. Det er sådan lidt nederen. Og jeg har ikke rigtig sådan nogle fritidsinteresser. Jeg kan bare sådan godt lide at shoppe, og så min drøm, det er at arbejde hos The Voice. The Voice, ikke? Med mig til SU-ekspeditionen, fordi at mine forældre, de gad ikke betale for alt mit lort med, og købe for meget coke og mange ting, ret for længe jeg, ikke? Skal have Ray-Ban. Men vi ses til så, ellers så ringer jeg bare. Hej, jeg hedder Monique, og jeg blev med til den her SU-ekspedition, fordi at, det der med at være sådan en stjerne i Hollywood, det er ikke sådan helt holdbart, vel? Så mine forældre synes, at jeg ligesom skulle lære noget, fordi at jeg vil gerne være sådan noget livscoach noget, ikke? Og så synes de ligesom, at jeg skulle melde mig til det her, fordi det er sådan lidt svært at studere. Altså jeg er blandt andet også fitnessinstruktør, men det holder jo ikke helt, hvis man skal studere, vel? Fordi det går ikke, jeg falder sådan helt hen med de andre, sådan lige pludselig ikke kan gå med mærkevarer mere, vel? Så derfor så vil jeg rigtig være med på den her ekspedition, og så det glæder jeg mig rigtig meget til. Værsgo. Hej alle sammen, jeg hedder Nadja. Jeg er helt vildt glad for at være med i det her program. Altså det er mega nice, synes jeg lidt, ikke? Og jeg er sådan typen, der går sådan pænt meget op i sådan mode, og altså lige nu der ligger jeg faktisk og kigger på sådan rigtig flotte pelsjakker og sådan noget. Jeg ved ikke helt, altså det er sådan mit liv pænt meget lige for tiden. Jeg ved seriøst ikke, hvad jeg skulle gøre uden mod. Altså den, der har meldt mig til det her show, det er så min veninde. Og jeg er selvfølgelig rigtig glad for. Tak, Sabrina, tak. Jeg elsker dig. Jeg er Oscar. Jeg deltager i showet, fordi at, jeg gerne går til spejder. Og så fik jeg at vide, at spejderlederne var en af de bedste på holdet. Og hvis det skulle ske, at jeg taber, så kører Power bare show. Ekspedition bygger på hårdt arbejde, kampånd og ikke mindst retfærdighed. Hvis du tror, du kan snyde dig gennem min dys, så tager du grueligt fejl. Det kan ingen. Forsvind! Ud! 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 Der er ikke nogen tvivl om, at vi skal virkelig hive de beskidte tricks frem.
elsker dig så meget. Jeg har en idé. Vi lægger en strategi, så vi går i 2. verdenskrig.